Jeg hedder Carsten Clausen, og jeg bor her på havnen i Ullerslev, og er med til at arrangere de her røgarrangementer, røgfester, som vi kalder dem. Og det er Havnemuseet, der står for arrangementerne, og hele overskuddet fra festerne, de overgår jo til Havnemuseet Ullerslev. Så vi er rigtig glade, når det kommer, som i dag her, så mange mennesker frem til vores arrangementer. Det betyder meget, at vi kan holde gang i Havnemuseet. Røget makrel hernede, og vi ser nogle ristede pølser. Vi kan købe lidt øl og lidt vin og rosévin og vand. Og så blev vi underholdt af Hans Jørgen og hans bands havnesjakke, kalder de sig. Så det plejer at være rigtig hyggeligt i en 3-4 timer. Og det er byens måske lidt ældre, der kommer hernede. Rigtig mange af de turister, der kommer her også. Og de hygger sig for en 3 timer der og til en fornuftig og en overkommelig pris. Og vi er glade for alle dem, der kommer. Er det noget, I laver en gang om året eller flere gange? Vi laver det 4 gange om året. 4-5 gange om året. Den sidste gang, det er sådan et arrangement, hvor vi inviterer alle vores kustoder med, dem som er med til at holde gang i museet derovre og holde det åbent derovre. Det er sådan ligesom en tak for hjælpen, hvor vi inviterer dem med til festen også. Til den sidste fest. Det er den 10. september. Men alle er også velkommen der. Se, den her CD, som vi har indspillet op i Aarhus i studiet hos min ældste søn, det er en julegave, jeg fik af mine begge tønder, som en mand, der har alt, kan jo ikke ønske sig sådan materialistisk, men den indspilning i et studie var jo velvalgt, og det har jeg været glad ved at sige, og nu har vi endelig fået CD'erne. De har været et halvt år undervejs, men nu er de her, og dem får vi næsten væk til en 100-kroner sal. Tak. Oh, no.